Det her står mig i det der bolle med sin lille ting der. Han er rigtig god til at bolle. Det er kun bare en. Så han er nemlig rigtig mærkeligt. Det må vi have. Ja, Mikkel, hvad synes du om det? Mongol! Ja, du er. Du er en mongol. Ja, du er. Du er en mongol. Så har vi sat filmer lige nu. Vi laver sådan det gør det. Jeg synes godt, vi kan prøve igen. Tag lidt højere. Og lidt mere. Og så skal vi tage munden på hinanden. Du skal tage munden på hinanden. Ja, det gør så. Ja, det gør lige noget. Nu tager vi den der forskellige. Og væve den. Og hvad skal der med det? Ja, så prøver vi igen. Prøv lige op på den her. Nu sidder vi. Jamen, det ved jeg, men vi kan godt lide det. Jeg venter til efter fik. Det kan godt være, det går.